Væk! Der springer! Prøv lige at gå hen og tænde den igen. Der springer! Nej! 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 Godt. Der kommer en fanfare til sidst. Kan man ikke overskyde det? Ja. Hold væk. Nej! Den er lav, den der. Øj! Den er røget langt ned der. Ej, det var fint. Ej. Så er der kun 20 til. Hvad er din kommentar til det her? Ja, det var fint. Det var rigtig fint. Det er ikke så fedt. Ja, vi må da håbe, det bliver bedre i morgen. Hvad er det? Gå på mig. Jo, mig røv. Scheisse. Nej, hvad? Fuck, det er rødt, det der. Det er jo næsten ikke engang sjovt. Står der nogen der om i øvrigt, eller hvad?